Hej, jeg hedder Jørgen. Jeg vil dengang tale om backup af data. Mænd tager ikke backup, de græder i stedet. Det er en gammel sætning, om den stadig gælder. Eller også mænd er blevet klogere, det blæser i vinden. Ubredt brug af cloudbaserede tjenester ændrer naturligvis behovet for denne øvelse, og øvelsen er i dette tilfælde en lokal backup. Uanset hvor dine data er placeret, er mit råd, at backup altid betaler sig. Får du aldrig brug for backuppen, ja, så kan du måske sige, at du har spildt tiden. Jeg vil hellere sige, at du har brugt tiden på at få ro i sindet. Det er fint, at du ikke mener, det er nødvendigt med en lokal backup, eller kan man kalde den offline backup, af data, der ligger i skyen. Tænk på, at det er ligegyldigt, hvor stor forsikringen er, eller om en anden har ansvaret. Hvis dine data er væk, de kan ikke genskabes. Hvor mange debitorer tror du, der efter et IT-nedbrud eller efter en brand, kommer og afleverer dine tilgodehavende frivilligt? Data i skyen, er de sikre? I august 23 blev et mindre hostingfirma af Zero, det er dansk, eller var dansk, udsat for et ransomware-angreb, altså et angreb, hvor filerne bliver krypteret, og der forlanges en løsesum for at låse dem op. I dette tilfælde skete der også en kablingsfejl, samtidig ved backup-serveren. Sådan en løsesum bør ikke betales. Det er rådet fra politiet. Det vil i givet fald give blod på tanden hos de kriminelle. I tilfælde med Zero havde jeg et domæne hostet, men mine data til samme lå et andet sted. Men Chili Claus drev sin webshop på den platform. 5 personer var uden arbejde, indtil han fik noget retableret. Han bruger nu Simply.com. Det er et stort hostingfirma i Skanderborg, der også har andre varemærker eller brands, som det nu hedder på nudansk. Zero gik konkurs ved en brand i et datacenter i Frankrig, OVH hedder det, mistede en dansk musiker ikke alle sine kompositioner, men en del af dem. Derfor lav backup af dine data, ikke kun én backup, men mindst 3, og gem dem på forskellige lokationer. Lav en regel for, hvordan du roterer dem. Husk, backup, det kan også være af data i en skæremaskine eller indrømmet. Jeg har også mistet data, men det var på et tidspunkt i starten af min brug af PC. Det var 1982, og mængden var ikke mere, end jeg kunne genindtaste, men surt var det.